velkommen til Black Mesa, som der er en super fedt spil. Jeg er kommet ned, og vi skal starte nogle motorer, som der kan slå den der åndssvage monster ihjel. Okay, der er lukket. Hvordan vil du have, jeg skal gå derind? Nå. Derfor, okay. Skønt. Oh shit. Det er denne generator-ting. Den har jeg så ikke lige set. Ja, der har jeg set der. Okay, det er den der, som der skal på den der. Okay, dokie. Det er så klamt, det der! Kom bare rundt og slå dem alle sammen ihjel. Fair nok. Jeg skal vel ikke... Skal jeg så trykke på noget herover også? Det må jeg næsten gøre. Jeg skal derop. Og der, okay. Så må jeg jo ned. Jeg kan huske at den anden, der gik den fuldstændig mok. Det er jo godt, når man bare det kan. Mystisk. Og det er jo dejligt nok, altså. Så må vi jo så se, hvad der kommer til at ske. Skal jeg ud nu, eller? Der. Okay, det er okay. Baghold sig en gren. Okay, do you? Excellent. Someone has restored all power. We'll have the engine up again in no time. Se, du vil jeg ikke blive sur over, hvis du døde. Dejligt. Så skal vi bare op. Åh nej, du skal jeg op og slå den der tingstil. Fuck. Jamen jeg hader den simpelthen så meget. Jamen jeg skifter våben, der kommer helt sikkert den anden nu. Det plejer der at gøre. Jeg kan huske, nej det var, gjorde det? Det kan jeg ikke engang huske, om jeg brugte snyd lige til den første gang jeg spillede det, det var så ikke en tidspunkt, hvor I så med. Nej! Åh, fuck! Fuck! Var det ready på dem alle sammen, eller var det kun... Nej, det må have været dem alle sammen, det er jeg helt sikker på. Det er noget lort, hvis den lige siger, nej, den er ikke ready i... Nej, hvad fuck sker der? 10 minutes, not ready, God no. Nej! Jeg kom på! Jeg kom fucking på, mand! For helvede! Nej, hvor det irriterende det her. Jeg løb sgu da! Fats væk. Brug benene, mand. Nu løb jeg endda over på den rigtige side. Nej! Så gør det igen! Jeg hopper sgu da imens. Næh. Kan jeg se her, om der er en ready over det hele? Ja. For helvede noget lort, altså. Jeg har hadet dem, og ellers må jeg lige stoppe den, så jeg ikke får en flyner, fordi det kan jeg godt få. Tak! Gem! Okay, nu skal jeg bare lige huske, hvordan det er, man gør det her. No, come on, please. Jeg hader den. Jeg hader virkelig den der boss-ting. Man kan simpelthen ikke komme forbi den, eller man skal gøre en eller anden speciel, og det synes jeg selv, jeg gjorde lige der. Altså, den kan jo, den hører efter lyden og det. Men hvad fanden hjælper det, når den ikke gør det, altså? Okay, tak. Nej! Fuck! Nej, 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 op, op, op. For helvede, kom dog op, din... Ja! Fucking man! I guess it's true. If it bleeds, you can kill it. This is my little corner, and I'm sticking to it. Oh, for helvede. Den gjorde engang det, jeg bad den om at gøre. Den skulle følge efter lyden. Det gjorde den så ikke. Nu skal vi sætte den op. Hvor den kom fra. Well, we go down, down, down. Down, down, down. Da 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 down, down. Da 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 down, down. Lad skyd alt, hvad der beværes. Så, okay. Ad. Lækker. Kan I komme op? Og der var ingen, der overlevede hernede. Eller næsten. Jeg tror, at der er en tænde i der. Men det her, det husker jeg så ikke så sindssygt godt. Det er længe siden jeg har været her, nemlig. Jeg er sikker på, at vi skal dernede. Ouch. Nå, men skulle bare kravle ned der. Okay. Skal jeg så have noget liv? Det skal jeg altså. Det må jeg bare sidde for mig. Næsten 100. Åh, det var tæt på. Åh, det var forkert. Hey. Den der jeg skulle hoppe ned. Jeg skal bare gøre det, som jeg kan, så jeg mister en lille smule liv, men fuck det. Åh, sådan der. Hvor tavle. Mister jeg liv alligevel. Tak. Kom så. Op med dig. Tak. En drejdims. Dejligt. Åh, det er den. Ja, ja. Den skal passe lige der næsten. Sjov ting at proppe ind i spil, altså. Det er fint nok, men altså... Jeg er ikke en minis. Og come on! Nej! Det kunne jeg køre højere op! Hvorfor kan jeg ikke komme? Jeg kan ikke komme op på i overfladen. Hvad fuck? Okay, det var unfair, det der. Nej! Det er løg! Det er løg! Det er kraftedeme løgn, det her! Ja. Skal jeg svømme hele vejen udenom igen? Kom over. Ja. Det er jo dejligt nok, altså. Så får vi lige set alle de her ting igen. Ej, jeg synes, den var lidt unfair, den der. Jeg kunne ikke køre den længere op. Det kunne I selv se. Jeg kunne ikke få kørt den længere op. Eller den ville vel ikke. Ja, må jeg jo. Vi prøver lige en gang til, så stopper jeg videoen. Skal jeg lige få en flyner? Hvad fanden er en flyner, Kasper? Det er man... Ja, flyner ud. Ouch. Ja, Rockford könnten länger ab in Wille. Hvor skal du prøve igen? Nu kører den op, og så prøver jeg at få den til at køre sådan en start. Sådan, ja. Den ville den ikke. Prøv at se, så vil den ikke længere. Det kan ikke komme længere. Se, man kan jo ikke! Man kan ikke engang komme op igen. Det er nok det mest åndssvageste, jeg har oplevet. Man kan jo ikke komme op! Jeg har genført den, det ved jeg. Jeg kan bare ikke huske, hvordan jeg gjorde det. Nå, men tak for det, I så med. Jeg må lige finde ud af, hvordan det skal gøres, og så må jeg lige prøve at komme derover. Uden at optage det, så I må have en rigtig god dag, siger han.